Nu vil jeg vise jer, hvor nemt det er at gange med en gangekasse. For eksempel 31 gange 51. Så deler vi den op, så der er plads til begge tal i 31. Så vi skriver 3 og 1. Og så 51. Så deler vi over på den anden led. Så der kommer til at stå 5 og 1. Så laver vi streget ligesom på et ø. Og det gør vi i alle kasserne. Nu vil jeg få den til at virke. Altså 1 gange 5, det er 5, og der er ingen 10'er, så det er 0. 1 gange 1, det er 1, og der er heller ikke nogen 10'er nu. 3 gange 5, det er 15, så skriver vi 5 og 1. 3 gange 1, det er 3, og der er heller ikke nogen 10'er. Nu vil jeg prøve at skrive, og man gør det den vej. Så det er 1, og 5 plus 0 plus 3, det er 8. 0 plus 5 plus 0, det er 5. Og 1 er 1. Og vi læser det den vej. Og resultatet er 1581.